Hej hej. Nu skal vi kigge på opgave 80 fra Basis Kemi B. Den findes på side 121, og det vi skal starte med, det er, at vi skal tegne en strukturformel for cyklohexyn, og det er selvfølgelig derfor, vi har Marvin Sketch åben. Derudover så bliver vi spurgt, hvorfor må et stof med denne opbygning forventes at være meget ustabilt. Nu starter jeg lige med at tegne strukturformelen, og så kan vi snakke om stabiliteten bagefter. Yes. Og når man kigger på sådan et navn for et organisk molekyle, så er der nogle forskellige ledetråde. I det her tilfælde vil jeg starte med at kigge på den sidste del af navnet, som er den, der giver ophav til hovedkæden som regel. Og her står der hex, og det får mig til at tro, at vi skal have 6 karbon i hovedkæden. Men i det her tilfælde skal det jo ikke være et lineært molekyle, fordi udover at vide, at der er 6 karbon i hovedkæden, så ved jeg også, fordi der står cyklo her, at så skal det være et ringsluttet molekyle. Så vi skal faktisk ned og have fat i en af de her cykliske alkaner hernede. Og den, der har 6, er selvfølgelig den 6-kantede her. Så her har vi nu cyklohexan. Det sidste ledetråd, vi har heroppe, det er det her suffix, som jo kan være forskellige former. Det kan slutte på an, det kan slutte på en, vi kan slutte på yn, og alt efter hvad vi har af suffix, så dikterer det, om det er enkeltbindinger, dobbeltbinding eller trippelbinding, vi kigger på. I det her tilfælde står der yn, så skal vi have sådan en trippelbinding her. Så nu har jeg tegnet cyklohexyn, og næste del af spørgsmålet er så, hvorfor må et stof med denne opbygning forventes at være meget ustabilt? Så udover at forfatteren tænker, at det her stof er ustabilt, så ser det også ud som om Marvin Sketch har et problem med den her binding her. Og Marvin Sketch har jeg sat til at autotjekke de strukturer, jeg laver. Så hver gang man tegner en struktur, som af en eller anden grund er ustabil, så markerer den det med rødt. Og grunden til, at den her binding her, og så selve molekylet bliver ustabil, det er jo selvfølgelig fordi, at vi har med en trippelbinding at gøre. Og trippelbindinger, de synes, at det er allermest optimalt at være lineære. Nu kan jeg lige prøve at vise et eksempel på, hvordan den optimale struktur vil være omkring en trippelbinding. Og den kan man simpelthen få Marvin Sketch til at lave, hvis man går ind under Structure og Clean in 2D. Så prøver Marvin Sketch at give et bud på, hvad der er den mest stabile konformation, eller den mest stabile struktur. Og i det her tilfælde, og i de fleste tilfælde for en trippelbinding mellem 2 carbonatomer, der vil det være et lineært molekyle. Og grunden til det er simpelthen, at de her elektroner, der er i bindingerne, de kovalente bindinger imellem atomerne, altså dem, der udgør bindingerne, de frastøder hinanden. De er jo negative, og de skubber til hinanden. Så den måde, de frastøder hinanden mindst og opnår størst stabilitet, det er, når de er så langt væk fra hinanden som muligt. Og det er de selvfølgelig i det her tilfælde, hvor der kun er 2 elektronområder. Det er de, når de har en bindingsvinkel på 180. Hvis du så kigger på den her cyklohexyn, så kan vi jo se, at bindingsvinklen her, den er markant mindre end 180. Det betyder altså, at de her elektroner, der er dels i bindingerne, men også omkring atomerne, de frastøder hinanden, og det gør, at molekylet bliver meget ustabilt. Så opstår der ringspænding, og det er så forklaringen på, hvorfor sådan et molekyle her, hvor der er låst struktur på grund af den cykliske natur, så får den en låst struktur, og dermed en øget ringspænding, når den ikke kan få lov til at have elektronerne så langt fra hinanden som muligt. Yes.
Jeg håber, at den her forklaring den kunne bruges til noget, og I lærte noget af det. Hvis det er tilfældet, så husk at trykke på abonner og ring med klokken. Så får I en besked næste gang, jeg uploader nogle videoer, som I forhåbentlig kan lære endnu mere af. Hvis I har nogle spørgsmål, hvis der var noget, der var uklart, så skriv dem i kommentarfeltet, så skal jeg nok svare på dem, når jeg ser dem. Og ellers held og lykke med resten af jeres opgaver. Vi ses derude. Hej hej.